Tinder guden er tilbage. Dreng og piger, vi er på Tinderen igen. Jeg ved godt, at jeg sagde i sidste video, at der kommer højst sandsynligt ikke mange flere Tinder videoer. Og det var også planen, men så lige pludselig ud af det blå, det må være skæbnen, I don't know, gutters. Så vælger Tinder at fucking trække 157 kroner for min konto igen. Og jeg ved ikke med jer, men min broke ass, der er no way, at jeg betaler 157 kroner for Tinder, uden at vi også laver banger videoer med det. Så vi er på Tinderen igen, om I kan lide det eller ej. Vi kan allerede se Mie her. Oh my days, jeg ved allerede Mie. She is a fucking bad. Dårlig start. Emma her ellers. Okay, nu begynder vi at snakke lidt. Prøv lige at se, Emma. Der er jo intet at klage over her. I ved, hvad man siger om blondiner, at de er nogle freaks. Og det er egentlig bare et fact. Så Emma, du skal se... Vil du være super like? Det skal du da have, Emma. Det skal da ikke være det. Værsgo, tag det super like. Nana her, super dislike til dig. Aranje her, oh my days, en kjole. Smash til dig. Frida her, yes sir, yes sir. Okay, en kvinde i militær, jeg ved ikke, kan det noget. Af en eller anden grund, så er det lidt frækt. Af en eller anden grund, så er det lidt... Kvinder i militær, det er fucking ulækkert. Lad os se beskederne. Vi har fået mange beskeder, ved jeg. Vi kan allerede se, okay. Jeg har været lidt på en mission. For første gang nogensinde, imens jeg har været offline, har jeg rent faktisk skrevet til noget. Vi har parret her, til jer, der kan huske dem fra sidste video. De vil gerne have en trekant. Og så skrev hun, det lyder lækker, vi har ikke stødt på særlig mange, som også er til fyre. Jo! Ej, en gay, men okay, vi bliver nødt til at spille med på rollen her. Siger ikke, jeg er gay, men man ved ikke, hvad man er til, før man har prøvet alt. Ha? Hey. Sofie her, du har lagt mig op på YouTube, bro. Subscribe lige. Hun skriver her, skal have en at bruge min sommermad. Brug din sommermad, my babes. Vi kan starte en OF. Hey, vil I gerne se en OnlyFans med mig og Sofie? Vær ærlig, gutters. Vil I gerne se en OnlyFans med mig og Sofie? Brune, like, selvfølgelig er Sofie klar på en OnlyFans. Selvfølgelig er hun det. Katja her, hun skrev... Please hold katten ordentligt. Hey, she talking about her pussy. Er det det, hun snakker om med katten? Jeg tror, jeg ved, hvad hun mener. Hun mener billedet på Tinder. Hun mener det her billede. Hvad får dig til at tro, at det her det ikke er den rigtige måde, du holder en kat? Ved du, ved du hvad, Katja? Hey, Katja, hvad vil du gøre? Chill. Holder katte, som jeg vil, Katja. Fat det. Vil du have det smoke, Katja? Vil du virkelig have det smoke? Det tror jeg ærligt snak ikke, du vil. Lad os lige tage de sidste beskeder. Silke her. Jeg vil ærlig at sige, jeg blev pressed. Jeg skrev her, Silke, du er en baddie. Hun svarede ikke. 2 dage efter, så skrev jeg, der er no way, at det er hende her, der fucking ghoster mig. Like, hvem er du, Silke? Hvem er du til at ghost mig? Så jeg sagde, du ligner Heikin Blobfisk. Ej, det er bare like facts. Like, ej, sorry at dine følelser. Ja. Yeah. See you, look her. Sia Luke, hun var fucking klar. Sia Luke, jeg rejser gerne 3450 km for dig. Kan du fatte det, din fucking lud? Okay, er der mere? Vi har lige de sidste 2 her. Jeg skrev her, du ser fattig ud. Lad mig være din sugar daddy. Ey! Det sagde min aftale. Trekant med dig, Lizzo, på 5. billede. Hvad snakker jeg om? Hvad skrev hun her? Lizzo Orso, jeg er veldig snyk. Hun skrev, Lizzo er så forbandet smuk. Like, I know I'm big, but bitch, I'm not that fucking big. Like, look. Det er en lille konspirationsteori, jeg har her. Alle kvinder siger, Lizzo er smuk, men så snart du siger, at de ligner Lizzo, så tager de det personligt. Hey. Vi har parret her. De har allerede svaret. Siger ikke, jeg er gay, men man ved ikke, hvad man til, for man har prøvet alt. Nej, det kan du have ret i. Hvornår skal jeg have den pik i røven? Oh my days, jeg er et bæst. Lad os lige gå ind her, Sissel her. Hun... Like, hvorfor er det på din fucking Tinder-profil? Ærligt, det gør mig sur. Der er ingen, der har brug for at se Sissel. Der er ingen, der har lyst til at se dig på Tinder, da du var 7 år og gik til rollespil. Sofia her, nej, jeg er ikke Sofia den første. That's an knee slapper. Det kan godt være, du er usjov, men grim, det er du ikke. Det kan jeg da ikke benægte.
Åh, hun har allerede svaret igen. De har allerede svaret igen. Det må du lige finde ud af med fyren. Han kan også vise dig billeder af os. Kom med det, smukke. Ej, nej, come on. Nej, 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 nej. Fyren, det er ikke ham, jeg vil have. Det er dig. Han snap er... Yo! 5 cm. Og Elliot her, hun vil bare ikke tage det. Sagde du ikke lige, at Lizzo er vældig snyk? Og jeg siger, du ligner Lizzo. Og så går du amok. Elliot. Det var bare for sjov, skatter. 5 cm og stiv. 6 cm. 3 kvinder, der gerne lige vil smage. 3 kvinder, der... Okay, she caught me in the egg. Alle kan bare se på mig. Ja, min kubber, he is packing. Bro, I don't even know, hvad er det, jeg har gang i. Jarvid. Bro, fuck! Svensker, jeg svæver. Dræb dig. Og hun bliver ved. Det glæder jeg. Bro, at hende er rent faktisk tror, at jeg mener det, bro. Glæder mig til at opleve, hvad er du til i sengen? Elsker tær. Okay, men lad os lige, okay. Nu bliver vi lige nødt til at se det her. Tre, der gerne vil have mig. Sadik her. Det er Mathilde her. De tykke piger, de vil bare ikke lade mig være. Oh my days, Mette her. Jeg kan ikke mere, jeg kan ikke mere, jeg kan seriøst ikke mere, jeg kan ærligt snak ikke mere.